Eller Lieben jo, du. Livs, du. Nej, jeg skifter min karakter. Hej og velkommen til Martin og jegs Let's Play i dag. Vi skal spille Lego Star Wars. Ja. Og det virker som et ret broet spil. Ja. Så vi ser hvad der sker sådan her. Okay. Så og I kan lige se hvordan det ser ud. Det ser ret legendarisk ud allerede. Ja. Så så vi skal prøve at spille en bane eller sådan noget. Ja. Okay, vi kan ikke rigtig finde nogle baner, men der er ret mange skud på sådan. Ja. Så det kan godt blive ret svært og sådan noget. Nej. Fuck, hvor fancy. Og så trykker vi på sådan en knap her. Ja. Så sker der bare ikke en skid. What? Oh my goodness. Fuck, hvor sejt, man. Det er fucking... Winke. Nej. Det er sgu da om penge. Det kan slet ikke godt. Det er mine penge. Ja. Jeg glæder aldrig nogensinde at have en lang hår, fordi han var simpelthen for tøset. Ja. Yes. Ja. It's gemeine monitors. Nej. Du skal gå ind bagved. Nej. Jeg tror, det var rigtig dårligt. Det må dog ikke gå. Nej, det er rigtigt sådan her. Som man kan se. Yes. Jeg synes, det her fik sådan ret godt. Du kan også lige se os. Cute. Ja. Okay. Vi lige sætter os, lige sådan, så man lige kan se os. Ja. Fuck. Legendarisk. Jeg kan se. Nu kan jeg ikke se det. Nej. Okay. Jeg kan ikke se sådan en halvdel af skærmen. Nej. Nej, lad os spille en mission nu. Nej. Jo! Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Nej. Takke. Din mor har en formidabel rolle. Episode den usynlige kapitel 1. Forhandlinger. Oprøret har opslugt den galaktiske republik. Med en blokade af dødbringende krigsskibe har handelsføderationerne stoppet alle leverancer til den nye planet Naboo. Overkansleren har i al hemmelighed sendt Jedi-ridderen Qui-Gon Jinn og Obi-Wan Kenobi ind for at få forlivet konflikten. Fint. Den er færdig. Den er færdig. Den er færdig. Færdig. Betyder hest. Okay, det er ret det sucky kvalitet og sådan noget, men det går nok. Ja. Det, fordi så accepterer vi tænker bare sådan love to the graphics, ikke? Ja. Alle spiller på smukke indlæg. Ja. Eller det, it's what's inside that counts. Og sådan ret godt beskriver alt, men fuck man. Så købte de bare Michael Bay på hele året. Vores piloter er dødelige. Ja. Hvorfor ikke noget blod, mand? Fucking lortet at fly. Ja. Og den er der mistet en stjerne, fordi der ikke er noget blod i. Ja. Jeg fik bare penge lige nu. Og jeg tænker bare firkantet og rundt. Det var noget. Okay, jeg synes faktisk, det er ret godt i sådan med stol. Det er sådan en dansk stol og sådan noget, fordi det er sådan lidt uhyggeligt og sådan noget. Ja. Men altså selvfølgelig, det kan meget forståeligt, ikke? Det er sådan, det er dansk stol. Når man ryster stolene, så kommer penge ud. Shit. Det var underligt. Nej, vi gider ikke ryste stol, fordi det er kun for noobs, der rykker stol. Jeg ryster stol. Ja! Allahu Akbar! Skal jeg flækkes? Ja. Okay. Så jeg vil sige, vi er ret gode til det her, men det er selvfølgelig også forståeligt nok. Jeg tænker bare sådan, fuck.
er sindssygt spil, man. Sindssygt gameplay også alligevel. Det var bare det bomber. Ja. Jeg føler mig fandme som en afghaner. Hedder det det? Afghaner? Afghaner, ja. Det er en fra Afghanistan. Afghanistan. Ja. Du skal ikke wreck mig. Jeg wrecker ham. Hvor er det simpelthen? Du har brug for ham. Jeg har brug for din mor. Hvorfor kan du ikke rive dig på fritten på egen hjælp? Fuck, du er en douche der. Du er en douche Der er der. en anden gamer ham her. Det er fordi du lammede ham. Nej. Fuck dig. Okay, ikke der godt. Det er nu værd. Fuck af. Du kan heller ikke skifte karakter. You have no power here. Du har jeg så, mand. Ja. Du var da fejl, der var vist. Motherfucker! Bitch, så tager du bare mine penge, man. Ja, hvordan har du det med, at jeg har 10.000 monitos mere end dig? Ikke det tror jeg. Den har jo med, at du er den værste dårlige Lego Star Wars spiller nogensinde. Nej. Jeg er faktisk bare champion. I am the champion, and you're gonna hear me roar. You're gonna hear me roar. Jeg fik foran i helvede, da jeg var skiftet. Nå, det ved du. Ja, nu ved du ikke så meget. Jeg fik foran i helvede. You have no power here. Skift. You want some? Er det dejligt, hva'? Kæmpe wanker. Er det dejligt? Hvor er det dejligt. Er det dejligt, hva'? Hvor er det dejligt. Jeg kan også rappe sig dine penge. You have no power here. Martin, the swag faggot. Det må jeg sige. Det er et godt samarbejde, vi har her. Ja. Det var dig, der startede. Godt samarbejde. Samarbejde er vigtigt i VG. Du har 0 mindre. Det er sgu da fordi, du har stjålet dem alle sammen. No shit. Må ikke lige være... Og jeg spæver, du har alligevel intet med at miste. Ja, det er sådan. Men stadig... Jo, det var 200. Kommer jeg bare til at slå op. Jeg er så klasse. Jeg er også tæt på. Nå. Skal vi videre i gameplayet? Ja. Nok det der fucking morder, jeg skal gå. Den binder. Psykopat, bare sådan. Det skal være dig, der startede, bitch. Så fucking flækkes, man. Lad være! Lad være! So many glaze! Nej, du fik ikke den blå. Yes. Oh shit. Shit just got real. Vi skal jo bare have den der fucking... Den er værd med det der. Nej, du går tilbage. Vi skal op og have den der fucking ting. Okay. Well done, Vi skal fuck være that. alfabetisk. Ikke det der. Fucking... Jeg går på Allah Akbar quest. Jeg kunne rent faktisk godt komme herop. Så ikke jeg stikker mig videre. Det kunne jeg så ikke. Fuck mig. Hvorfor? Oh my god. No. Så kan jeg ikke skifte ham. Fjenden! Dræb den. Dræb den rigtige fjende. Det er bossen her, mand. Oh shit. Oh shit. Dem der er en, der Shit just got real. Parer. Power. Power. Ah. Lortet. Bitch, bro. Hvor var sådan
Men det var faktisk dig, der blev der. Ja, det var sgu da også fordi, det var mennesker. Det var fordi, jeg troede ikke faktisk, det var mig. Men vi har lige mistet sygt mange penge. Nej, det har jeg. Det var faktisk bare tjent. Oh, fuck. Fuck you! Fucking dipshit. Hvorfor skyder jeg en kun efter dig? Fordi jeg er alt for attraktiv. Det var sådan Attraktiv? det var rent faktisk sådan, jeg valgte at ligge trykkende på det. Attraktiv. Man sådan finder noget meget attraktivt. Ja, for nu er det over til fucking bøge. Det er nok så hej, eller? Det er sådan en magnet. Ja. Nice. Vi lader ikke. Det er magnet. Seriøst review. Ja, nu er her. Vi får den i helvede. Vi skal have nogle flere monitos. Vi skal have det der fuld Jedi. Fordi så får vi street creds. For jeg ved ikke hvem. Hvem er det? Kom nu! Allah Akbar! For fuck's sake, man. Det var ikke mig. Jamen, jeg er rigtig dybt. Ja, det var. Hvem dræber du mest? Mig eller fjenden? I wonder. Vi skal lige op på toppen og have... Fy foran i helvede. Vi skal lige ned og have den der lille fucking sølv. Nej, vi er så tæt på at have... Vi er så tæt på at have full Jedi. Nej. Det skal vi lige færdiggøre, okay? Ja. Nej, vi skal bare lige efterlade dem på sådan 99. Næsten. Nej, jeg tror, den er på sådan 97. Ja. Og fy foran i helvede. Jeg gider sgu da ikke være lille fucking sygt. Og pas på, vi er rigtig for mig. Er vi ikke færdige nu? Fuck you! Man! Ej, jeg skal slikke. Man! Man. Og det at der falder kasser ned på loftet, får dem til at eksplodere. Men det vi gennembor 74 droider med lyssværd. Det får mig lige til at falde lidt fra hinanden. Logic. Min guldstrøm. Og vi har faktisk brug for det her. Jeg lover, at hvis du vælger ham, slår jeg dig ikke ihjel. Ligesom sidst. Jeg slår dig ikke ihjel. Jeg satte dig på standby. Det er som, jeg kan se, jeg skubber dig derovre. That's what friends are for, okay? Se, jeg giver dig et ordentligt skub derovre. Ja, lige forbi den. Altså, skulle du overveje at stoppe lidt tidligere, ikke? Jeg får foran i helvede, så skal du sådan blå. Nej, det er sådan det. Wow. Så er Chewbacca der. Okay, der er faktisk også ret genial humor her i spillet. Ja. Fucking konto er der. Kan du sjov humor? Ja. Niveau gennemført. Ja, det er bare noget du kan. Jedi! Fuck yeah! 100% ægte Jedi. Hvad ved det, man? Fuck yeah. Use the force. Use the force and the elbows. Der var jeg igen. Okay. Så vi har spillet. Okay, så vi har spillet det igennem, og vores vurdering er ud af 6 stjerner, hvor meget giver vi? Der er 4,5 på grund af den dårlige grafik og de der underlige danske stol. Danske stol og grafik, det var... Okay. Men så er det cool nok, og sådan noget meget nede på jorden. Ja, så vi tænker... Og der er faktisk op i rummet. Så det bliver 4,5 herfra. Ja. Ses næste gang har vi tænkt os at spille det samme spil. Fordi at det er sådan det bedste spil vi egentlig har. Ja. Så det får nok også en let's play af og en vurdering. Så vi ses. Ja.